nogensinde tænkt på, hvor tit du egentlig læser? Prøv bare at hænge på, når jeg giver eksempler på, hvordan dine øjne møder ord, og de giver mening i dit hoved og sætter sig spor. De fleste af os har fået læst højt som små historier, der gjorde verden lidt lettere at forstå. Om bomstærke piger og drenge, der børster tænder, om trolde og hekse og usynlige venner. Nogle bliver holdt vågen af historier fuld af gru og blod, andre falder i søvn med bogen over hovedet. Nogle læser hver dag, andre kun i ferien. De sidste bare en enkelt bog, de første hele serien. Min ven er ikke så meget for at glade ind i lænestolen, så han læser sine bøger på mobiltelefonen. Men der er ord overalt, ikke kun i bøger, så vi læser, når vi sms'er, ser tv eller kører. En skuespiller læser sine replikker, og en manual at læse stof for en elektriker. Når jeg venter på bussen, er det vanen, at jeg altid læser både reklamen og køreplanen. Og når bussen kører, så sidder jeg og holder øje med alle de skilte, vi passerer, studerer dem nøje. Læser med i sidemandens avis om alt fra prisen på kartofler til et skibsforlis. Madopskrifter, pladeanmeldelser, tegneserier, artikler, horoskoper, annoncer for sommerferier. Alt det jeg læser på min vej kan jeg dele med venner og familie. Vi vender det hele. En har læst om vindmøller og vil gerne diskutere om de er tudegrimme eller vi har brug for flere. En anden har set et gadeskilt og stusset over hvem der må have lagt navn til det på sin vej hjem. En tredje håber på den helt store gevinst, læser fodboldresultater 2 gange om dagen mindst. Og alle de ord vi læser bliver til de ord vi siger. Det er tilladt både at låne fra skærm og papir, og huske ord er og bliver menneskets bedste våben, og at livet er en læsesal der altid holder åben. Læs løs.